Hej, jeg hedder Leroy Jeffo Mortensen. Jeg bor her i Skandinavien, i Europa og i Danmark og i Helsingør. Vi ved jo godt, at Donald Trump har store problemer med andre nationer, andre lande. Udover ham selv, han har oprettet et tæskehold rundt omkring, hvor han anholder journalister, tv-værter, og så er han også godt på vej til at ødelægge andre nationer, andre lande, som han slet ikke har noget med at gøre. Og han ønsker jo stadigvæk at købe Grønland, og hans ældste søn vil gifte sig ind i vores kongelige familiemedlemmer her i Skandinavien. Det vil ikke være nogen særlig god idé. For jeg mener jo realiteterne, at Donald Trump, han lider af det, der hedder Alzheimers sygdom. Begyndende Alzheimers. Og han ved det ikke selv. Han er ikke selv klar over, at han lider af den sygdom. Så, og lige sådan med Mette Frederiksen her i Københavns Kommune med Christiansborg. Hendes sag kører stadigvæk på fuld drøn med sms-sagen og mink-sagen, og den sorte svane kører stadigvæk på fuld tryk. Så i alt har vi jo problemer med den amerikanske præsident og andre præsidenter. Ukraines præsident, der er lavet en dokumentarprogram om hans opførelse, og vi som skatteborgere bliver nødt til at betale hele det gilde, for at hun skjuler jo også en hel del masse udenomsforklaringer, som hun bruger hele tiden både over for medierne, men også trods alt over for de borgere, der ønsker en ny statsminister her i landet, i Danmark. Men så længe at kongen og dronningen er på udlandsrejser, og kongen og dronningen ikke har nogen reel idé om, hvad der foregår hjemme i Danmark, så er der mange andre problemer med andre nationer. EU og NATO og EU-parlamentet i Bruxelles, i New York og i Haag venter jo bare på det øjeblik, at de